Når jeg skal male, så vil jeg gerne betale for noget jeg kan bruge i mine celler, for noget jeg kan skrive på min væg. Og når jeg måler, så skal jeg have noget der tåler at blive tråderen i, når vi åbner dørene onsdag aften igen. Malertape, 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 malertape. Maler jeg, maler jeg, maler jeg, maler, maler jeg, maler jeg, maler jeg, maler, maler jeg, maler, maler jeg, maler, Det er ikke easy at bruge elefants, når jeg bliver hissig, og tegnestift der gør ondt, jeg kunne quizzy alle de dårlige alternativer. Men der er en ting, der slår alt hver gang, eller en ting, der fungerer, når noget skal op og hænge. Lad mig fortælle jer, hvad det er. Malertape, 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 malertape. Kom og brug lidt tape, du. Brug man glem din hate nu. Oh, alt er okay, når du bruger malertape. Yeah. Malertape, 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 malertape. En gang til. Malertape. Det lyder fantastisk. Malertape. Skru så højt. Malertape. Se malertape.